Kolding altså på podiet lige nu for at modtage deres sølvmedaljer. Kolding, som jo altså har 12 danske mesterskaber. Ja, og vær ikke i tvivl om, altså selvfølgelig har det været et stort projekt at få det her til at spille sammen, som Kasper Witt var inde på. Men vær ikke i tvivl om, at det her det er en kæmpe, kæmpe, kæmpe surfusør. Der er ikke meget i stand til at hente det danske mesterskab. Det kan man også se på ansigtsudtrykkene her. Og sådan skal det også være. Tab i en DM-finale, det er absolut hæsligt. Peter Bredstorff Larsen, som jo stod i spidsen for Aalborg, da de blev danske mester i 2010. Lars Krogh Jeppesen, assistenttræner. Ja, vi lavede et stykke af det. Der er stilhed før guldstormen her i Brøndby.